det tid til den 8. ugeopgave, og det sidste ugeopgave, der hører til vores andet hæfte, som er ionhæftet. Og derfor så er det en god idé at lige samle op og se, mangler man noget i hæftet, inden vi går videre, fordi nu lader vi det så ligge ind til, at vi er hen imod eksamenstid og ser, om der er tid til at repetere. Så tjek lige, er der gamle opgaver, er der noget, I mangler? Så sørg for at få styr på det. Den er ikke så lang opgaven i den her uge, og det er faktisk lidt repetitionsagtigt. Men det første, vi skal i gang med, i krig med, det er fældningsreaktioner og bare forstå, hvad er det for noget. Det har jeg lavet en film til, hvor jeg forklarer her side 39 og side 40, men I er selvfølgelig velkommen til at bare læse det og udfylde det. Der er nogle linjer hernede, hvor at man kan forklare, hvad der sker, men man kan også se i, jeg laver to af sådan nogle, bare for at vise jer, hvad der sker, forsøg med fældningsreaktioner, som ikke er en del af jeres selve det forsøg, I skal gå igennem. Men det laver jeg i starten af forsøgsfilmen. Og det kunne I jo starte op på først. Det næste, I skal, det er, at til forsøget, der er der en masse skemaer. Og det var det, der var sådan lidt repetitionsagtigt. Og det er side 41-45. Og de første to skemaer, der skal I sådan set bare udfylde. Jeg har lavet en film, hvor jeg lige forklarer, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have i de her forskellige skemaer. Men der er altså både skemaer på side 41 og 42. Og så går vi i gang med selve forsøget. Der er en forsøgsvejledning. Der er en god idé lige at læse, så I ved, hvad det er, jeg snakker om, når jeg står og laver forsøget. Og ellers så er der fem reaktioner, jeg viser jer, og det er dem, I kan se her. Og til sidst er der lige et par spørgsmål, dem skal I også lige svare på. God fornøjelse i den her uge, og jeg glæder mig til, at vi skal starte på organisk kemi. Det er lidt et break, det er lidt anderledes, og det gør, at mange føler, at de får lidt et pusterum for alt det her med beregninger og ioner. Det skal vi slet ikke kigge på. Det er lidt mere Lego-bygge-samlesæt-agtigt. Og kig på det andet. Så god fornøjelse med det sidste. Husk at skrive, hvis I har problemer.